sgu da billige håndvægte. Ja. Så når der var gøjl deroppe på campingpladsen, så gik vi langs med stranden deroppe. Det var langt at gå i stranden. Sæddermame, der var langt deroppe. Nej, på den grusvej vi kørte, mand. Godmorgen, Åge. Kan du se helt derude bagved, der kan du ligesom se nogle træer og sådan noget, der står, ikke? Ved du, hvor det er henne? Det var der, vi i sommer sammen med Faster Jord stod og spiste is. Det var på den anden side af vandet. Hvor vi fangede krabber, eller de der fangede krabber. Det kan du godt huske nede ved båden der, ikke? Det er altid lavt heroppe i Kulhus. Der kan man gå, du kan næsten gå over til øen igennem vandet. Det kan du så derhenne, ikke? Der kan du gå lige direkte over, men altså, så er der ved pælene der, tror jeg nok. Ja, ved pælene, der er der ligesom sådan en sejlrende, hvor det er lidt dybere. Og altid når vi skal over det, ja, det er lige der. Så Nico og Tone, de havde sådan en golden retriever. Hvad fanden var det, den hed? Hed den Bjørn? Det tror jeg sgu, den gjorde. Og ja, den hed Bjørn. Tror jeg nok. Jeg er ikke sikker, men jeg mener, den hed Bjørn. Men når man så svømmede i den der sådan sejlrende, så kom den hund altid svømmende, og så skulle den helt tæt på dig. Så når den svømmede, den svømmer hundesvømning sådan der, så kom de der kløer fra hunden, de kom bare sådan op og ned af ryggen på en. Skrid, hvad der hund, skrid! Det gjorde pisse ondt, mand. Åh, meget godt. Hov. Ah, 5. Ja. 4,5 så. Den stod nærmest på vandski, som der til sidst. Prøv at se denne her. Den laver den der. Kan du bare se. Der var mange. Jeg ved ikke engang, hvor mange der var. Så skal du prøve at se her. Nej, det var ikke et torskesmuk. Så siger den fof. Kunne du høre den? Det var et torskesmuk. Køre på røven ned der. Det tror jeg ikke, du synes er sjovt, for man kan ikke se, hvad man lander i. Men kan du se den havn derovre? Det var der, hvor vi stod og fangede. Ja. Så lige om på den anden side, der bor jorden, Faster Jorden. Så det er kortere at køre denne her vej, og så sejle over, og så køre hen til jorden, der kører hele vejen udenom. Ja, det er det. Det er 10-15 km kortere.
Hej.